Hvad synes I om, at 77% havde Facebook, før de blev 13? Det er fint nok, det havde jeg sat, så det er bare fint. Ja, der er heller ikke noget problem med, at jeg synes, Facebook er uforstående for børn. Så. Okay. Hvad synes I om, at 17% er blevet udsat for mobning over sociale medier? Det er selvfølgelig ikke så godt. Det må heller ikke være rart for dem, der er blevet udsat for mobning. Men, Nej. Det er noget lort, men jeg ved ikke helt, hvad man kan gøre ved det. Hvad synes I om, at 55% har set nogen, der er blevet virtuelt mobbet? det er noget lort. Jeg ved ikke helt, altså. Ja, altså hvis det var mig, så tror jeg ikke rigtig, det ville være et problem. Det er helt. Hvad synes I om, at 46% bruger sociale medier dagligt? Det er bare fint. Det er sådan. Flere og flere bruger det. Gør I det? Nå, Ja, ja. det gør jeg nok. Okay, mange tak.